spørgsmålet, hvor vi skal tage hen bagefter. Jeg mener, at der er sådan en lejlighed, et lejlighedskompleks sådan her i nærheden. Det var, hvad vi fandt sidst i hvert fald. Ja. Og jeg tager lige en ekstra bloodbag der. Dem kan man ikke rigtig få nok af, synes jeg. Nej. Det kunne også godt være, at vi skulle tage imod Electro. Ellers så skal vi tage ud mod Norbo eller sådan noget. Nå, men det kan vi også. Render du rundt lige nu? Ja. Okay. Jamen så lad os tage Norbo. Spørgsmålet er, jeg ved ikke rigtigt, hvor der er nogle gode steder. Der er et sted, der hedder Brut. Brut. Det er der ikke så meget, om der er gode steder, det er mere bare, om der er nogle steder. Gorka. Vi kan tage til Gorka. Det var der, vi var tæt på sidst, mener jeg. Den der... Ja, var det ikke? Må lige se, der er også Stari Sorbor. Nej, Grishino, det var der, vi var tæt på sidst. Okay. Men, lad os bare drøne. Ja, vi skulle gerne finde dig et våben et eller andet sted. Så du kan finde en lagerbygning, der plejer der at være hatch. Der er en apartment building sådan her omkring. Ja. Der er en lagerbygning herovre. Oh. Nå, var det ikke den, vi kom fra? Det kan godt være. Tror jeg, det var. Tænker bare på, der er også nogle ting her. Sådan inden vi løber alt for langt væk fra hinanden. Tænker noget af det her over. Zombie. Det var dig. Vil I være hatchet dig i stykker? Haha. Toad. Okay. Toaden slækker. Okay. Skal vi... der er de her militærtelte. Skal vi tjekke dem ud? Jeg er allerede på vej. Okay... Ingenting... Bloodbag, EpiPen... Ja. Der er ikke rigtig noget her. Noget ammo... Morphine injected, det må jeg hellere tage en af. Ja, kan du så komme ud? Hvad sker der for? Den der. Nu er mit telt. Kan du komme ud af mit telt? I claim this tent in the house of Babushka. Nå, der er en gun. Okay, hvilken en? En revolver. Okay. Nå, det er ikke skide smart, at vi bruger, at vi har en revolver, en M1911, fordi at de bruger, der kan man bruge samme ammo. Men der er jo ikke så meget andet at gøre ved det. Eller, der er ikke nogen grund til at lade være med at tage den, når der ikke er andre muligheder. Nå, jeg gør en zombie. Hvor er han henne? Nå, han er ude på vejen, okay. Yep. Ja. Du bor i 1911, siger du? Ja. Der ligger et mærke til det her. Okay, men du kan lige så godt tage det. Og bare omforme det til... til fordi jeg har alligevel mærke, så jeg har ikke brugt dem sådan. Hvad skal vi smide? Jeg tror ikke, du behøver at smide noget for at tage det mærke der. Jo. Det skulle gerne ryge ned i... Nå, ja, okay, selvfølgelig, hvis du har... Badgeter mig selv, så jeg ikke har brug for det. Skide god idé. Så ligner du mere med en mumie, så kan det være, at de bliver forvirret. Så hvis jeg bare smager mig ind i død og ødelæggelse, så virker det. Alright. Jo, det er Walking Dead, så. Ja, det er rigtigt. Hvor langt er du nået med det? Har du fået set mere af det? Nej. Okay. Hvad synes du om det? Zombie, det er zombie, okay, zombie. Jeg synes ikke... Ind i teltene. Ah? Ind i teltene, der. Ind i nogle af de telt, hvor der er to udgange. Eller to indgange.
Det var ikke her. Jo, her. Ja. Fuck, nu bliver jeg til at skyde dem. Kan du ikke løbe forbi? Er de alle sammen hen ved dig? Der er to af dem selv der. Kommer han imod dig? Okay, det var ikke nødvendigt. Hey guys, come into the tent, it's really fun. Stikker af. Scumbag Dennis. Zombierne troede lige, de skulle party. Skal vi tjekke det der ud, eller skal vi droppe det? Oh, what? Hvordan kan den være aggro dernede? Eller også er det en player? Nej, det er ikke en player. Han løber målrettet mod os. Okay, op og stå. Der er ikke nogen, der er aggro på os. Ikke mere? Okay. Tror jeg ikke. Synes jeg hører zombie-lyde. Der er en, der løber dernede. Så der er det, er der. Der. Okay. Der er fandme mange L'er og D'er. Det er der også. What? Der er en spiller, der flygter fra zombier dernede. Okay, no problem, guy. I'll help you out. I'll help you out. Got him. Got him. Don't shoot. Shit. Ikke dem her, det. Thanks. No problem, man. Hvorfor kan jeg ikke sigte? Jeg kommer. Okay. Du bløder jo ikke. Ja, det er godt. Okay, der er man løber i min retning. Nej, jeg løber over til den. Så jeg kan stå. Jeg kan ikke blive ved med at vente på det her. Der har den. Der er også to efter ham den anden. Efter ham den anden? Jeg kan ikke se ham mere. Den? Fuck. Løb bagud, og løb over mod mig. Ja, han. Okay. Hey, where are you from? From Germany. We are from Denmark, both of us. Okay. Do you need bandages or? I think we have everything. We just came from the hospital, so there's lots of stuff in there still. If you need blood bags and stuff like that. I've got some blood packs. Okay. Do you know any interesting places to go up north? We just want to head up north and see what's up. Oh, I don't know some place. Okay. But have you checked the military torches in Chernogorsk? Yeah. You mean the tents? Yes, tents. Not too many things there, only ammo and stuff like that. What for ammo? I don't remember. Different kinds. I think I saw some AKM and mostly pistol ammo as well. Okay. What kind of ammo? No, ammo? MP5? No, I haven't seen any. I need MP5. Okay, I haven't seen any. Yeah. And G17? G17, I dropped some back, but that was, I think, around the hospital. Not entirely sure. Okay, I check it. Okay. Thank you. Have a safe trip. You too. See you. Yeah. Bye. Hvor er du henne? Jeg er lige bag dig. Okay. Shit. Damn it. Okay, fik den. Der findes nogle flinke mennesker rundt omkring.
Ja. Der er nødt til at holde øje med, at han ikke skyder ind i ryggen, så... er der altid lige det? Men okay, han løber rundt alene, havde... så... det var ham, der havde det gode våben, og jeg render rundt med en økse, og han vælger at sige sådan, hey, friendly, don't shoot. Så... Men han havde sikkert heller ikke mere ammo tilbage. Jeg tror han skød. Okay. Er der nok ikke meget ammo i forhold til alle de zombies, han aggro? Hvis du kigger bagud, ja, den her vej herover, der ser ud til at være nogle bebyggelser. Eller noget bebyggelse. Skidt den vej. Der har vi været. Den har vi været den vej? Ja. Okay. Hvad er det her? Jeforosk. Lad mig lige tjekke kortet engang. Se om jeg kan genkende noget. Det mod skoven. Okay. Jeg skal bare lige se, hvad det her er for noget. Er der... Fuck, er der en zombie i nærheden af mig? Wow, det er der. Der er en zombie, der slår på mig, mens jeg tjekker mit kort. Tak, spil. Det gad jeg da godt at have vidst. Røvbanan. Så der... Nå, der er en hatchet. Og faktisk to. Har du fundet en? Jeg har fundet to. Okay. Er du inde på tankstationen? Ja. Okay. Hvor blev den af? Så var det bare den anden i stedet for, hvis jeg får lov. Sidder den ikke i dit toolbelt? Enough room in the inventory. Prøv at tjekke dit toolbelt. Jo, det er rigtigt. Det gør den sgu. Det var bare remove den, hvis du skulle. Skal vi løbe op mod skoven? Ja. Nu må jeg se, hvor vi kommer hen der. Ja, jeg tænker sådan, der løb sådan deroppe af, og så sådan lidt i vestlig retning. Ja. Bare for at se, hvad der er deroppe af. Cool. Derop og en vestlig retning. Okay. Der tror jeg heller ikke rigtigt, vi har været. Er det, vi har været ved Airstrip, eller Airfield. Er det Airstrip, der er over på mod østkysten? Og så Airfield, der er til... Eller vestligt, det kan jeg ikke huske. Det aner jeg ikke. Okay. Jeg vil lige prøve at se om. Jeg vil lige prøve at se, om jeg kan producere noget brænde. Ikke fordi jeg har brug for det, men bare det kunne være et sjovt eksperiment. Harvest wood. You must be in a forest. Okay. Okay. Og hvad kalder vi så det her? Udkanten af en skov. Der er ikke nok træer, åbenbart, til at samle. Jeg prøvede også, da jeg var inde i det andet spil, der stod også, at der skulle være en skov. Mm. Og tæt på et tøj. The Hatchet Brothers. A pile of wood has successfully been added to inventory. Nice! Hvor? Det tager to pladser. Det er sikkert, fordi jeg ikke har noget plads, at jeg ikke har det. Det kan godt tænkes. Selvfølgelig, det er heller ikke vigtigt lige nu, men... Ej, der er nok et tidspunkt, der er bedre passet. Okay, jeg kommer.